Nu har vi lige fået en check-cam frem for lige at give en kort demonstration af, hvordan Pandemic virker på en tur. Ja, så jeg sidder her med min ven, som er en researcher. Min anden kammerat, der er en scientist. Og vi har ikke klaret det så godt. Der har været en hel del outbreaks. Spil ser virkelig poop ud. Men vi har heldigvis en del kort tilbage, hvilket giver os masser af ture. Vi har allerede udryddet rød. Og vi har en kur til blå, som sort er i gang med at få taget. Eller brun, som researcher af en eller anden årsag. Men gul er slet ikke på vej, og det ser ikke særlig godt ud. Så ja, jeg sidder her. På en hånd der har jeg ikke særlig gode kort. Jeg har Sankt Petersborg, jeg har Kinshasa og Tokyo. Men jeg kan se, at mine partner, de har selv en rød. En rød derovre, en rød derovre. Hvilket er trist nok, fordi vi allerede har udryddet den. Så den eneste, vi er tæt på ved en kur, kan vi ikke klare. Der er selvfølgelig muligheden for, at vi kan trække noget sort senere hen. Så jeg sidder her og spiller Medic'en. Desværre har vi ikke en kur til sort, så jeg kan ikke bevæge mig igennem dem. Men heldigvis kan jeg eliminere dem alle sammen bare ved at rykke ind i byen og bruge en enkelt action. Folk, der, når den endelig er kureret, kan andre spillere også gøre det her. Men indtil videre er det kun Medic'en. Ja, så jeg bruger en på at gå. En på at kurere. Ups, kigger jeg igennem kameraet for at få fat på den. Det var dumt. Så tænker jeg, hvad vil jeg helst? Jeg burde nok tage 3 herover for at forhindre endnu et outbreak. Så lad os gøre det. Så går jeg en mere. Nu er jeg oppe på 3 actions ud af de 4 per tur. Og bruger den sidste på at tage den her. Whoops. Over i kassen. Lad os prøve at se her. Nu er det så slutningen af min tur, så det første jeg gør, da jeg trækker 2 kort herfra. Det er Epidemic! Hvis I kan huske tidligere i posten, så det jeg sagde med, at de her Epidemics, de fucker dig op. I starten af spillet kan måske godt se lidt nemt ud, men jo længere ned man kommer, jo værre bliver det. Det første vi gør, da vi tager det nederste kort i bunken. Kinesia. Dang it. Og så lægger vi 3 cubes på Kinesia. Lad os prøve at se her. Der er ikke så mange cubes tilbage. Det kan ikke gå særlig godt det her. Lad os prøve at se. 3. På Kinesia. Der var heldigvis ikke så mange, så det er fantastisk. Og så skal hele bunken her. Hele bunken af infection kort. Whoops. De skal bare tilbage op i toppen. Perfekt. Og så ser vi, hvad skal jeg ellers? Til sidst skal jeg intensify. Og det er den her marker her, som er lidt speciel, fordi normalt så trækker man den øverste i bunken, og så er det den antal, der står hernede af bykortet, hvor man skal lægge infection cubes på. Ja, det skal den her. Lad os prøve at se her. Skal vi prøve at se, hvad jeg trækker? Vi kan stadig godt klare det, hvis ikke det bliver helt slemt. Hvis ikke vi når nok outbreaks til at tabe, kan vi stadig godt nå det. Poop. Det er Moskov. Den sorte en. Så jeg tager 3 cubes, fordi det er infection rate 3. Og smider på Moskov, som vi har liggende. Crap. Moskov ligger her. Der er 3 cubes på. Der kan aldrig ligge mere end 3 cubes. Så jeg skal lægge en alle steder, der stod op. Sankt Petersborg, Istanbul og Teheran. Og så er infection heldigvis slut. Og jeg har også trukket bykort. Og det var så et eksempel på en tur. Jeg har ikke nogen god afslutning til den her video. Du burde måske bare læse videre i bloggen i stedet for. Jeg har ikke så meget mere. Ja. Jeg tror ikke, jeg har så mange ture tilbage. Oh Jesus. Hvad laver I? Jeg har seriøst ikke mere at sige. Se det her udelukkende, fordi videoen fortsætter, og jeg håber, jeg siger noget sjovt. Der er ikke mere. Jeg kan ikke stoppe med at filme. Der er seriøst ikke mere sjovt. Bare gå videre. Let it go.
let it go. I don't care about the wind or snow. Let it go, let it go. Hvis Let It Go ikke driver folk vel, så ved jeg ikke, hvad den gør. Det er en god sang, men jeg er bare træt af den.